tilbage. Er tordenguder med os, og ingenting kan stoppe dem. Folkefest på græsset, med verdens bedste fans. Viking, han giver aldrig op, for dommeren han fløjter stop. For vi er FCV. Når Jalle han tager hjelmen på, så bliver de banke røde og blå. For vi er FCV. Vi får altid at ske, når vi med bolden magi. Ja, det er rent trylleri, for vi er FCV. FCV. Vi scorer et mål, skriver os ind i historien. For tavlen lyser, hver gang vi henter sejren hjem. Stil ind i motiv, det skræmmer os ikke. For de er 11 drenge, vi er bare 11 mænd. Folkefest og bølge, med verdens bedste fans. Viking, han giver aldrig op, for dommeren han fløjter stop. For vi er FCV. Når Jalle han tager hjelmen på, så bliver de banke røde og blå. For vi er FCV. Vi får altid at ske, når vi med bolden magi. Ja, det er rent trylleri, for vi er FCV. Boldmagi. FCV. Hun vinder en gang til. FCV. Boldmagi. FCV. Hun vinder en gang til. Viking, han giver aldrig op, for dommeren han fløjter stop. For vi er FCV. Når Jalle han tager hjelmen på, så bliver de banke røde og blå. For vi er FCV. Vi får altid at ske, når vi med bolden magi. Ja, det er rent trylleri, for vi er FCV. FCV. Vi scorer et mål, skriver os ind i historien. For tavlen lyser, hver gang vi henter sejren hjem. Stil ind i motiv, det skræmmer os ikke. For de er 11 drenge, vi er bare 11 mænd. Folkefest og bølge, med verdens bedste fans. Viking, han
du kan se, fantastisk. Altså, det kan ikke beskrives. Det er utroligt. Jeg kan kun sige fantastisk igen for hele Slagelse by også. Altså, det bliver skønt. Det er fantastisk. Hold kæft, hvor er det dejligt, mand. Jeg vil ikke selv kunne gøre, det var dejligt for hjælp, men hvor er det fantastisk. Det er stort, fordi at, vi er bygget op fra bunden af. Øl i håret, er det lækkert? Ja, nu skal vi have den i halsen. Jamen, det betyder alt. Det her, det er... Jeg kan slet ikke beskrive det. Jeg er rigtig, rigtig rørt lige nu, og det her, det er kulminationen på en fantastisk disciplineret og flot sæson, så jeg er overudlykkelig. Hvad er det, der gør dig rørt? Jeg er herfra, det var her, det hele startede, og at se stadion, som det er i dag, jeg kan næsten ikke tro det. Så tillykke med det. Tak for det. Oliver Lund kommer fint til baglinjen og finder ene foran Dennis Sørensen. Som ved 1-0-målet er det 2 debutanter, der tegner sig for udligningen og skraber 1 point med hjem til Slagelse. Ja, det er detaljen. Ja, det er det, og det er jo en angriber, der løber ned og napper bolden. Og det er ikke mange af. Nej, kommer de punkter. Det er alle for en. Det er vores styrke. Vi kan lugte sejren. Godt indlæg, og et godt hovedstød, og så er Vestjylland på 1-0. Det er fremragende hættet ind. Michael Christensen tror jeg, det er. Vi ser det her utrolig godt slået. Og så Michael Christensen er du galt, hvor får han timing og kraft i det hovedstød der bliver dirigeret direkte op i den fjerneste målhjørne. Chanceløs Radeski i Brøndby-målet. Virkelig smuk Vestjylland. Hjørnespark fra Dalhente. Og det er Lasse Nielsen! Hold da op igen. Og det til 2-0 for Vestjylland. Og det er... Ja, det er jo ikke noget, vi havde regnet med at skulle ske det her, ikke? At den efter 25 minutter skulle stå 2-0 til gæsterne. Prøv lige engang at se Radeski en lille smule på skovtur. Lasse Nielsen timer opspringet rigtig godt. Reagerer først i situationen med Kallenberg. Og stensikkert sparker lidt. Kurt Andersen, vi har fra flere rigtig troværdige kilder tæt omkring Superligaen, også tæt omkring klubben, at du igennem en periode skulle have forsøgt at komme ud af FC Vestjylland. Hvorfor har du forsøgt på det? Jeg har nu været med i 6 år, og som du ved, så startede vi i 2. division, og op i 1. division, og så sidste sæson op i Superligaen. De første 4-5 år var det muligt for mig at være bestyrelsesformand og hovedaktionær og bo i udlandet. Jeg kunne godt få det til at hænge sammen, men pressede opgaverne nu i Superligaen er meget større, end de var for nogle år siden. Så jeg har taget den beslutning, at det er nødvendigt for mig at komme ud af FCV, fordi FCV har brug for en mere aktiv formand, hovedaktionær, end jeg er. Hovedaktionæren og formanden for FCV i dag skal være mere aktiv, end det jeg er i øjeblikket. Derfor er det meget, meget, meget vigtigt, at hovedaktionæren og formanden, han er til rådig 24/7. Præcist. Nu prøver de krydset uden chancer for David Jensen. Måbæk kigger på Thomas Mikkelsen. Øj, så sparker han lidt modsatte side af brændte han jo altså også. Sidste spark, det er stor redning. En berøring her, og så en berøring igen. Og så har man altså skabt et overtal på kanten. Og så en første berøring igen ind foran. Og der kommer Festersen altså foran Kasper Larsen. Det er en flot og fremragende scoring. De er 11 drenge, vi er bare 11 mænd. Det er Rochester. Hvor stærkt her. Rochester. Stor kamp, synes jeg. Det gælder den anden sammen, Peter Nyman.
Kasper Larsen. Nok til at starte. Præstationen til videre fra den 21-årige midtbanespiller. Og så er det fuldstændig afgjort, at det ikke bliver til sidste uges misære. Hvor man smider en 2-0-føring over styret. De er selvfølgelig på vej mod de 3 point her, manifesteret med scoringen til 3-0. Ja, det er en skøn scoring af Rochester. Tager den lige ned, og så flugter han den til den. Præcis, ikke synderligt hårdt, men den sidder klistret op i siden af det modsat. Det er en smuk scoring, fantastisk scoring. Ja, strålende mål. Og Kasper Larsen var det, der fik hættet bolden ud til den, og så skulle han altså bare lige jonglere med den et par gange. Der får han ikke strålende ramt på den, og så står det altså 3-0 til FC Vestsjælland. Hjemmebane-underdogsene fra FC Vestsjælland leverede en chokstart på kampen, da den i Stjernsen efter bare 8 minutter tager sig foran af et indlæg fra anfører Henrik Madsen. Og sender chokbølger gennem både favoritterne fra FCK og Harbo Arena Slagelse. Den start var der vist ikke mange, der havde sat sig på. Men FC Vestsjælland har noget af typisk i forhold til sidste sæson. Det løber fornemme offensive takter i sæsonens første 2 kampe, og det lader altså til at være en spillestil, som vikingerne har bestemt sig for at beholde. 12 minutter senere i kampen igennem velspillet, hvor sender bolden ind bag Stefan Andersen, og hjemmeholdet bringer sig frem med 2-0 over FCK-hold, der virker skræmmende langt væk fra deres niveau. Læsser. Ligger ind til skud. Kommer der! Og således får de bragt sig i spidsen i FC Vestsjælland. Festersen. Og han giver honør, og han bliver hyldet. Rasmus Festersen. Ja, vi talte lidt om det første halvleg. Kort inde på det. Et godt balance på. Gode vendinger. Driblestærk. Og lidt finurlig i sit spil. Og det viser han her. God balance, lav tyngdepunkt og får sat Kenny Petersen. Accelererer efter sin dribling, der gør ham helt fri. Og jeg har set ham lave den her slags mål før. Der tager den til sig først med brystkassen, og så vender han med sit venstre ben. Lynhurtigt højre brud på, alene med Rasmus Tillander, og så sparker han på et tidspunkt, hvor man kan måske godt fornemme, at der bliver plads til ham, ikke taklet på ham, eller på bolden. I sæsonmål. Det er fra skipper Festersen her. Du får lige højre ben spændt op her. Og så fyrer han ellers kanon af, og den går hen over Dørgaard uden chance for ham. Så er der liv igen. Det er Niklas Moritsen, der kommer til at ligge over fra Anders Kur, og han bliver altså holdt fuldstændig i armslængde af den rutinerede Aarhusianer.
bliver lige skubbet væk, og så er der plads til Anders Kure, og så sætter han meget, meget fint ind Utali for David Jensen med den lange stolpe. Og ned bag Martin Vingård, det kommer han Nyman. Kure. Og så er der gang, så en utrolig vigtig scoring for FC Vestsjælland, Osama Agadas. Det her ene point. Forsvars hjem. Festersen ud til Nyman. Det er en god mulighed, der er under opdagning her til FC Vestsjælland. Nyman. Læg for skærs, der er den der! Det er jo fuldt fortjent. Af med trøjen og kæmpe jubellede på sidelinjen hos FC Vestsjællands reserver. Til Boskar, som er lagt helt op på toppen nu, og det er han jo for at gøre det. Thomas Mikkelsen. Au. Jeg kan forstå, at Niels Frederiksen han ikke helt fatter, hvad der sker i situationen der, fordi det er godt nok dårligt målmandsspil. Men Bjørnen, han læser den der og kommer til. Men hold op for en bomber, der er Thomas Mikkelsen i Vestsjælland-målet. Nyman udfordrer godt på Jonas Knudsen, kommer til indlæg der. Nyman løfter mod bagerste område, hvor Dubravka ikke helt kan komme til. Due ind foran. Det er en mulighed! Det vælger os, der bringer dem i front. Esbjergs problem har jo også været, at de ikke har været stærke nok til at aflyse modstanderne i de her feltsituationer. Og det ser vi igen her. Sidder ikke tæt nok på. Helt tydeligt. Vælger som aldrig nogensinde få så meget plads til at dreje om på. Det er godt sparket ind. Så der er indlæg med venstre. Van Bøtten. Godt op. Prøv at holde ved. Vestsjællanderne her. En mulighed til Vælgers. Offside på Vælgers. Oha. Så vi ser det igen her. Den her gang mener det Michael Jakobsen, der ikke kan komme ind på. Er der lige der. Han er altså langt tilbage med sin ene fod. Ryan Laursen, det er med millimeter. Ja, det er godt gået. Fælder stadig dybt på Van Bøtten. Van Bøtten med stor mulighed. Van Bøtten gør det til 1, og så har Esbjerg gjort med det skud. Kommer godt ud til anden halvleg. Halvanden nu spillet, og så er det gode ting for både Fælder og Van Bøtten. Og vi ser det her. Allerførst Fældersen, der glider godt af lige for den prikket. Van Bøtten. Godt overblik, godt træk udenom og en meget sikker scoring. Så det kan være forhåbentlig for Esbjergs vedkommende turnaround. Og så er der noget arbejde på for Rasmus Festersen. Vælgers kæmper for at komme med ind i feltet. Der kommer flere til nu. Festersen holder godt i den. Fornuftigt det der Vælgers. Det hedder før her, hvor Festersen finder Vælgers. Stadig undres over, han kan markeres tættere. Turbo hen over højre kanten. Ind til Van Bøtten. Van Bøtten har en med Mikkel Vestergaard helt fri. Mikkel Vestergaard kan spille til Van Bøtten. Og der bliver det 2-1 til Esbjerg. Derved så er det helt forløst. Prøv at se det, Frederiksen. Fantastiske billeder. Ja, utrolig godt det der. Og Vestergaard, der spiller den på tværs igen. Nick Van Bøtten.
Rochester har stadig energi og batterier på ham. Busker! Sen reducering for FC Vestsjælland. Ja, men der har bare været det sidste kvarter tendens til, at der kunne komme en scoring. Silkeborg har stået lidt på flade fødder i for mange sekvenser. Det gør de så sandelig også her. Altså, de skal først og fremmest holde øje med en boskade i det her felt. Jeg ved ikke, om James Lund har lagt mærke til, at det ikke er helt den samme trup, der er arbejdet med i år som sidste år. Henrik Madsen med et energifuldt løb. Ind mod Bosker! Katastrofekurs til pointkurs. Længere sidst for Henrik Madsen for at skabe langt ud af langt 2. Kontrollerer den flot ind. Endelig stor kvalitet i UFC. Vi har fået en spark ud af anfangelserne. Og så sætter sammen Rochester ind til forreste. Og så kommer den. Reducering for FC Vestsjælland, og det er over på bagerste stolpe, der lige får glidet i kassen. Ligger akkurat samme område som de 2 scoringer, vi så i første halvleg. Ja, det er som forhekset det forreste felt. Vi ser situationen her igen. Stor forvirring derinde. Det går slut det der nye mand. Ser Henrik Madsen, der kommer vi ser om det er... Jeg tror, det er Henrik Madsen. Det er sparket i maven på Henrik Madsen måske. I anden omgang. For foræret en scoring her. Og faktisk ikke Søren igen. Ja, det er det ikke Søren, der igen er uheldig.
fastholder det momentum, de faktisk har i turneringen nu hen over de sidste 3 kampe, hvor de spiller bedre. Festersen til forrest. Eggert Jonsson scorer! Eggert Jonsson på opfølgningen efter en kaoskamp i anden halvleg. Finder hver og spillet hver spiller et plus, men Eggert Jonsson så rigtig placeret og scorer sit første mål for FC Vestsjælland. 1-0 til Vikinger. Om det er jo naturlig udvikling. Vestsjælland har været klart bedst. Kommer til pause med 0-0. Målvind Sønderjyske forsømmer at lægge det pres, de skal i første halvleg, synes jeg, når de har vendt med sig. Og så sker det her jo. Og prøv at se her. Skender. Ja, han skal jo næsten. Den får lov at passere forbi alle de høje sønderjyske spiller ind til Skendermand fodparade, og så snart dem, der er i tæten nu. Selvfølgelig er det væsentligt i forhold til kampen om pokalfinalen at vinde denne første 2 kampe. Det er også væsentligt for selvtilliden for FC Vestsjælland og for at få folk på stadion, for de har faktisk ikke vundet en hjemmekamp siden september. 7 måneder, det der svarer til 7 kampe. Og de har slået OB med 1-0. Og et OB-hold, der ikke er i resultatet med de gode form for øjeblikket. Poulsen. Sørensen. Madsen. Festersen. Altså der er en mål. Apostlen fra Thessaloniki sender FC Vestsjælland kurs mod pokalfinalen. 2-0 til Michael Hansens mandskab. Apostolos Velios. Ja, det er fremragende spillet. Det er lang tid siden, de har været op, men det er forrygende godt angreb. Flot i scenesat. Sikker scoret. Ja. Sønderjyske. Skal nok have gjort lidt mere. Trykket lidt højere i første halvleg. Der er Madsen. Det der fester fint overblik. Og Jan Christiansen lige når man tror, nu kommer der en afslutning, så laver han den der. Vi lader sig se det. Og scorer fantastisk. Ja, det er forrygende godt af dem alle 4. Det publikum, der ikke er rekordmange på sæsonen. Rekord er stadig tilbage fra august til København. En god stemning. Ja da. Oprejsning og opløsning for FC Vestsjælland, der har været så meget igennem. Det er et hold, der virkelig leverer også i alle nærkampe, duel og løb og det hele. Spiller bedre end Sønderjyske. Ja, Dennis Sørensen er med inde. Sønderjyske stopper til blive Daniel Jensen. Kure hætter væk. Rasmus Festersen. Men mere når vi ikke. Harbo Arena i Slagelse i ekstase. De oplever ikke bare første hjemmesejr siden september. De oplever også, at FC Vestsjælland tager et kæmpe skridt mod pokalfinalen. En historisk dag. Den første gang, de var i pokalsemifinalen, ender med en 2-0 sejr til FC Vestsjælland. En kæmpe dag i fodboldslagelse. Eggert Jonsson og Apostolos Velios med de forløsende mål. Og Sønderjyske er trængt til inden returkampen om 14 dage. Hvordan er stemninger? Fantastisk. Fantastisk, at vi snart er i finalen. Hvad forventer du dig i dag? Forventer en sejr. I hvert fald en uafgjort. Og så forventer at vi kommer videre til finalen. Og hvad skal der så ske? Så skal der have fest. Helt klart. En FCV-fest. Tror du, vi kan fylde parken så? Sagtens. Jeg ved, at der er mange, der vil støtte det. Har du et resultat i dag, du vil stå ind for? 2-1 til Vestsjælland. Helt sikkert. Hvad skal der så ske, når vi ryger i finalen så? Så vinder vi over... Jeg tror det er FCK, der kommer i finalen, så vi vinder over dem. Det regner med. Vi vinder over dem her, mand. Det gør vi.
Hvad tror du, den bliver? Altså, jeg håber selvfølgelig på en sejr, men jeg tror, det bliver en 1-1. Så, yes. Og stemningen i bussen, det var du lige kort inde på. Hvordan var den? Kan du prøve at beskrive den? Det var helt fantastisk. Der var slagsangen, der var FCV-melodien, der var kørt igen og igen og igen. Så ja, stemningen den var helt i top. Nedfaldsbold der! Kantstrøm og så en, om ikke verdensklasse, men så en fantastisk redning i hvert fald af Thomas Mikkelsen. Daniel Jensen ind mod Skænder! Men klemmerne kommet ud nok en gang af Thomas Mikkelsen, som vi må klandre for at være gæsternes bedste i dag. Simonsen bliver sidste mand på bolden, og store jubelscener bryder ud blandt FC Vestsjælland-spillerne, der efter bare 7 års eksistens, takket være ham her, i hvert fald i et par situationer, altså nu kan kalde sig pokalfinalist, deltager. Jamen, den var jo festlig og fornøjelig, som det jo altid er, når man tager med Red Vikings. Så der var gang i bussen, og der var stemning, og det var en fest. Var den fyldt af sodavand i bussen? Selvfølgelig var der sodavand, men der var der masser af øl. Vi fik en par øl alle sammen, så vi er alle sammen i rigtig god stemning. Jeg tror på sejren. Jeg har også spillet på det. Så den er stensikker. Uden at se os tilbage, er tordenguder med os, og ingenting kan stoppe dem. Folkefest på græsset, med verdens bedste fans. Viking han giver aldrig op, for dommeren han fløjter stop. For vi er FCV. Når alle han tager hjelmen på, så bliver de banke røde og blå. For vi er FCV. Sekunder lægger en linje langt fremme. Fester sig med indlæg. Og der kommer målet! Vælgers, som snitter den ind her. En standardsituation, og de undertippede fra Vestsjælland kommer foran her.
og jeg synes ikke, de har været gode, dem de har fået slået indtil videre. Men Festersen, den har, vi kan sætte og følge retningen på den, Karsten. Den går lige præcis ind mod Stefan Andersen, og den har den højde, at du som målmand lader dig nok til at gå ud på den. Du føler, du er nødt til at komme ud på den bold, men vælger som bestemt ikke have nogen god kamp for 3 dage siden, da de mødtes. Altså, en mareridtskamp havde han, men her, han styrker i luftspillet, og der går han op over Stefan Andersen. Kan man sige, det er Stefan Andersens skyld? Du ser altid dum ud, når du forlader stregen og ikke får fat i bolden, men det er Friis-Bakke, der gør det. Han føler sig tvunget til at gå ud på den. Velios er stærk i luften, og det hele passer bare sammen her. Jeg synes, jeg vil rose Vestsjælland i stedet for at kritisere Stefan Andersen og sige, det her, det er et fremragende spark, hovedstødet 1-0 Vestsjælland. Vi scorer et mål, skriver os ind i historien. For tavlen lyser, hver gang vi henter sejren hjem. Stil ind i motiv, det skræmmer. Augustinsson med hjørnespark ligger godt, og der kommer udligningen med det samme. De svarer igen med det samme her. Pelle Nielsen er ham, der støder til værs og banker den ind. FC København har været stærke på de her efter årsskiftet, så at sige, og her ser vi et meget, meget powerfult hovedstød. Lige så vel som det også var tilfældet ved FC Vestsjællands scoring, så er det indlægget, der baner vejen for scoringen. Og vi kan ikke blive overrasket over, at når det er Augustinsson, der står med sit venstre ben ud af skruet med den rigtige fart, den rigtige højde, der har de selvfølgelig masser at komme med. Per Nielsen også en modig situation, men den her er selvfølgelig helt perfekt slået ind. Og hvem der har markeringsopgaven på Pelle Nielsen, det er der ikke nogen i situationen. Han får tid og plads, kommer på ydersiden af forsvaret her. Og der er mange, der går på bolden, og det gør, at Pelle Nielsen når højst kanonerer den ind, og det er jo lige præcis ikke den start, Vestsjælland havde set og planlagt, det siger sig selv. Og en god stikning her frem til Sigurd Darsson, så kan det sagtens blive 2-1, og det gør det. Løfter den lidt og elegant, den lille taktiske finesse fra Ståle Solbakken med lige at flytte ham lidt længere frem. Der er altså frugt her. Han får masser af plads, må man også sige. Den måde, han gør det på, er særdeles koldblodet. Ja, og for mig at se, sker der en misforståelse mellem Kure og Thomas Mikkelsen. Jeg ved ikke, om der kommer et kald fra Thomas Mikkelsen, fordi det er som om, at Kure i situationen opgiver nærmest at gå efter bolden. Der er meget plads imellem de to midtstopper så langt tilbage. Michael Hansen, når han kommer til at se den her efterfølgende, vil han selvfølgelig være rigtig ærgerlig over det, der sker omkring situationen. Lige den lille chipbold her. Jeg ved ikke, hvorfor Anders Kure han opholder så langt væk fra sin midtstoppermarker, og den hopper rigtig godt for Sigurd Darsson. Det er en afslutning, som når du havner der som målmand, kan du bare stå og kigge på, den bliver vippet henover. For de er 11 drenge, vi er bare 11 mænd. Så meget det at tage et kort hjørnespark, som Rasmus Festersen inviterer til her. Og Christiansen lægger den ind, og det kommer scoring. Dennis Sørensen, manden, som vi snakkede om, ikke rigtig har haft tur ind i den her sæson. Hvilken dag åbner sin konto, målkonto, gør det inden for de sidste minutter, der er tilbage i parken i pokalfinalen 2015 igen. Efter en standardsituation, igen efter et indlæg. Og i det forreste, altså det der bliver interessant at se her, der, hvordan pokker kan han få den her ind. Han havner 3 meter foran den forreste stolpe her. Hvordan får han den her hættet ind? Det er med livet som indsats i hvert fald. Han kaster sig og hætter her. Delaney kan ikke holde fast i ham det samme. Og vi siger, at Stefan Andersen ikke kan få fat i bolden, altså. Det her, det er en præstation for ham at hætte den ind, og man kan sige, at Stefan Andersen vil jo altid begynde at diskutere ham omkring de 2 mål. Jeg tror også, han vil indrømme på en god dag, så har han begge mål. Brøndby Olsen, og der går ind. Langt udefra. Ikke godt målmandsspil, må vi sige, men det lå lidt i luften. Det godt kunne blive ham. Jeg sagde det for lidt siden, at han bragte noget energi i den her kamp, og så står der altså lige pludselig 3-2 på et tidspunkt, hvor det virker meget passivt i Vestsjælland. Sagde du virkelig det? Ja, det gjorde du faktisk. Det gjorde jeg. Ja, det gjorde du, og det blev det også. Og det
som jeg ser det, det går over at spille med en diamant på midtbanen, hvor han er den offensive af de 4. Altså ham, der ligger på toppen af diamanten, og han ligger i den lomme, hvor han skal være, når de har bolden FC København, vender rundt. Han får rigtig god tid til det, vender over til sin venstre fod, og sparker den ikke særlig hårdt her. Ikke overhovedet pres på ham.